turisterne kan godt lide at snakke om, hvor 80-agtigt det er, men vi har aldrig nogensinde siddet hjemme hos os og sagt, det her nummer kan vi ikke spille, for det lyder ikke som noget fra 80'erne. Altså, det har aldrig været dogme, ligesom at det... Jeg har ikke hørt specielt meget 80'er musik, faktisk. Nej. Overhovedet. Så hvis man skal snakke på rock og 80'er, og også 80'er pop, så er det helt klart, at det er for mig, der har dyrket det også to. Det har aldrig været sådan noget, Andrea ligesom kom og sagde, vi skal lave noget, der lyder ligesom Rokasino. Det kan jeg bare rigtig godt lide. Så altså, jeg er helt klart med på, at det lyder gammelt, og det lyder 80'er-agtigt. Men måske det er bare fordi, når man gør det på den måde, så bliver det sådan lidt bedaget, fordi folk i dag arbejder med strammere koncepter, eller tager tingene meget alvorligt hele tiden. Eller, så vil de gerne lyde som nogen fra Amerika, men de vil også synge på dansk samtidig og sådan noget. Det bliver sådan en... Jeg tror, det er der, vi skiller os ud, fordi der er ikke ligesom... Det for mig og Andrea bare kun handler om at hænge ud sammen, og det skal være sket. Jeg synes, popmusik skal være noget, der bare taler altså direkte ind i hjertet, eller altså, det bliver egentlig knolden på en, ikke? Man får lyst til at hoppe rundt og have det fedt. Der er ingen grund til at komplicere det særlig meget. Hvis man vil nogle ting, så skal man altså gøre dem. Der kommer ikke nogen hjælper en, og det er ikke synd for en, altså det er bare afsted. Og så kan det være, der sker noget, eller også sker der ikke noget, men hvorom alt er, så længe man har det sjovt med det, man laver, så er man bundet. Altså. Vi havde spillet én koncert, ikke? Før vi skrev under med det pladeselskab. Så jeg har jo ikke prøvet at spille som sådan et undergrunds. Vi havde kommet selvfølgelig med en EP og sådan noget, og bare sådan, men det var jo sådan en meget, meget kort karriere, vi havde i undergrunden, kan man sige, ikke? Altså. Så når mig og Andrea sagde ja til Universal, så var det jo totalt på vores premisser. Fordi vi ved med at sige, altså det er ikke vigtigt for os, at I laver en plade med os. Det er ikke det handler om. Vi vil gerne lave en, men så skal det altså også være, skal også være sjovt for os. Og så kan man sige, at Danmark er jo et meget lille land, så det er klart, hvis man får foden indenfor, så går tingene bare skide hurtigt. Og så 20 bange chokolade, man simpelthen på Roskilde og i radioen over det hele.